Hej, velkommen Hej og til en velkommen til video. den her video. I dag skal vi smadre Remo. Eller Joachim eller sådan noget. Nå, kom, lad os komme ned. I dag skal vi være i PvP, det Ja. mest af team, som man nu kalder det nu til dag. Kom, lad os Yes. tjekke ham der, han spiller smart. Han spiller smart, han tror han kan gemme sig, hva'? Jeg smadrer ham. Remo. Nej, Joachim slog mig. Ups. Der er 2 vagter, pas på, der er 2 vagter hernede. Må jeg se? Ja, wow. Hej. Ja, hej. Oh shit. Vi har slet ikke været med i et mor. Vi har slet ikke smadret nogen, mens I var hernede. Overhovedet Kom, ikke. lad os gå over og se, om der er nogle cigaretter, vi kan have. Eller nogle blaze rods. En blade sweat. Og by the way, vi begge to har Mad Chemist, så ja, det er fedt. Jeg har lige fået det i dag. Bare så I lige ved det. Så det kan være, jeg er ny. Eller, nej, det kan man ikke sige. Jeg ved ikke lige, hvad man siger til det. Når skulle gå over i fitness, så vi kunne få nogle blaze sweats. Mens vi lige, så vi kan få nogle blaze sweats, så kan I lige se den her video, hvor vi var nede i PvP-minen senere i dag. Nej. Nej, du må ikke dø! Remo, hvad hedder det nu? Hvad hedder det nu? Kom nu. Jeg har stadig 1 diamant på mig. Okay, en diamant. Hvor lang tid er den sådan resetter, man? Det kan du lige tjekke det. Den reset om... Den reset! Jeg har. Godt, det der. Kom nu. Find nogle diamonds. Kom nu. Du skal bare grave. Du skal bare grave din ged. Okay. Grav, kom nu. Jeg holder sgu bare vagt. Der er ingen diamonds i den her. Jo, der er. Der er kun 2 i en. Og vi har allerede en, fordi jeg har flettet en, der var på vej ned. Men så... Jeg tror, der kommer bander nu. Det er lige meget, vi flækker dem. Vi er Jeg jo, har ikke fået nogen diamonds endnu. vi er jo, hvad hedder det, hvor nu vores band. Nå, vi er jo klar til se. Jeg kan godt lige at glemme vores band. Hvorhenne ham der, han dør. diamonds? Jeg kan ikke finde nogen diamonds. Bare bliv ved, jeg dræber dem alle sammen. Der er ingen, der kommer ned. I need the diamonds. Jeg tror, de er længere hen i minen. Hvad? Tror du, de er længere hen i minen? Aner det ikke. Bare grav hele ned, og nu er den bare grav det hele. Er de hernede af? Jeg tager en herovre. Jeg prøver at gå i bunden og se, om der er nogen. Ja, jeg har fundet en diamond. Ja, det er bare, når du har fundet dem begge to, så tager jeg mig af dem, fordi så har vi 3 diamonds. Ja. Jeg har lavet en på mig. Jeg kan ikke se så godt hernede, men... Yes, jeg fik ham der også. Jeg holder bare styr på det hele. Nu kommer der en mere. Jeg håber ikke, der kommer Iron Guys til sidst. Shit, vi er færdige så. Ja. Jeg har ikke fundet nogen diamonds. Jeg prøver lige at gå op igen. Og så ser der er en. Shit, han havde. Jeg kan bare se, hvad det er. Du er flere af de folk, der gerne vil ned ad mine. Det får de sgu bare ikke lov til. Det er vores diamonds. Det er vores diamonds. Diamonds, ja. Nå. Det er vores diamonds. Jeg kan ikke finde nogen. Jeg har fundet... Shit, nej, jeg blev sat i lava. Nej, jeg er rolig, jeg dør ikke. Jeg har meget liv. Okay, godt. Jeg kommer lige ned og hjælper lidt. Jeg tror, den sidste er hernede eller sådan noget. Der, hvor jeg har markeret. Prøv at grave der. Ej, jeg hjælper lidt, hvis jeg skynder os. Oh shit. Jeg er ikke sådan skid. Hvor fanden er jeg? Der. Det er egentlig sjovt det her, fordi hver gang at jeg prøver at gå ned og camp, PvP min inden den bliver reset. Der, jeg har fundet den. Okay. Kast diamonds ned til mig, kast diamonds. Jeg fik kun en. Ja. Okay, så bare op nu. Fik jeg? Ja, jeg fik det. Vi har 3, kom, skynd os op. Der kommer nogen. Det er lige meget, kom, nu skal vi bare op. Nej, vi skal bare gå op. Jeg har din ryg. Nej, der. Bare gå op. Ja, vi når det. Vi kommer ind med diamondsene! Ja. Jeg håber I nød videoen, eller det som der kommer til at ske i den det lille klip der. Og vi fik fat i diamondsene, og det var første gang.
Ja, det var første gang, vi var nede i PP-minen og faktisk var fat i diamonds. Og nu har vi et eller andet med 9 diamonds i vores celle Jeg på grund har af det. Blazeword, skal du lige have den? På grund af, vi flækkede også en, der var på vej op, men nu jeg tager også lige min Blazeword. Blazeword kamp. Jeg kaster min Blazeword. Vi venter lige på ham, der logger ind, fordi der er en, der er logget ind. Nej, logget ud, på grund af, han havde sådan nogle ting. Fordi han flækker os lige før, han er logget ud. Så vi ser, om han kommer tilbage. Se om vi kommer tilbage. Det tror jeg, jeg kan gøre. Nå, kommer der smut. Ja, vi kan lige gå ned i kisten med de der Blazewords der. Først skal jeg lige have noget mad. Mad, okay. Jeg har også brug for mad. Vi skal over og have noget... Vi skal over og have noget, hvad vi kalder det. Yes. Det har jeg fået på festdagen. KFC. FC. KFC. KFC. Jeg skal over og have noget KFC. Og vi skal selvfølgelig til at filme. Ja. Jeg orker bare ikke at filme første episode. Det var alt for hårdt. Jeg kan lade dem mærke det hårdt. Shit. Yeah. Mit. Styr mand. Jeg skulle have på planen. Så døde han bagefter. Jeg har en chestplate. Nå, kom der. Du havde en bukser. Nå. Hvor er du? Jeg skal ikke nogen græs. Når du på vej ned i din celle, eller hvad? Jeg spurgte som vagt. Jeg blev vagten opdaget mig. Jeg skal se, om han kan huske, hvor du løb henad. Han løb lige forbi dig. Han har opdaget dig. Hvor blev den af? Han løb ind i den anden. Jeg har gemt mig fuldstændig. Han finder dig ikke. Kom nu, skal nu ud. Han er ikke. Nej, han er ude. Nej, bliv den. Bliv den. Han finder dig ind. Jaden sidder bare uden at slå dig ihjel, så. Han har sikkert ikke set min navn. Shit, jeg er sådan pro-mode eller sådan noget. Clash 7 i sig. Nu opdager han mig aldrig. Så du min pro-skills. Så gemte jeg mig bare. Skills. Så undgår vi. Se, sådan undgår man at blive jaded. Sådan gør man. De der tricks, dem skal jeg nok lave en video om. Tips, hvordan du bliver en pro-ali. Først løber du hele tiden ind i en portal og frem og tilbage, og du ved ikke, hvad du laver. Du går i panik, men du bliver ved sådan, og så sidst kan han ikke finde dig, og så løber du væk. Du suicidede der. Ja, efter jeg havde gemt mig. Jeg går lige ind i min celle. Se de her diamanter, som vi har. Ja, dem der I så på videoen, eller nogle af dem I så på videoen, som vi skaffede. Tag lige noget læger. Jeg går lige over og høster min mark, eller wheat farm. Har du husket at tørre fødderne? Ja, ja. Er du sikker? Nej. Nu skal jeg nok komme over og banke dig nu. Nej. I din celle. Det bryder jeg ikke så meget om. Jeg har en hak. Så pas på. Der var lige noget wheat, der voksede bare lige hurtigt, så nu er min wheat farm øverst komplet. Nice. Ja, så skal vi smøre det hele, eller hvad? Nå, shit. Gå ned, så nedenunder, så får jeg lige det ovenpå. Jeg flækker lige det her nede. Og selvfølgelig er mig og Ali i gang med at spare op til, at vi kan rank op. Så vi... Ja, jeg skulle lige ned i min celle og vise mit brød, efter du har sat den. Så kan I lige se. Ja, jeg smed lige wheat ned til dig. Bum. Nå, tak. Bum. Jeg skal bare lige lave. Jeg smider bare lige wheat ned med det. Sådan der. Okay, så kan jeg lige gå og vise Alice's brød. Det er vi... Jeg går lige med, vent lige på mig. Vent lige på mig. Ja. Godt, det er smidt. Kom, lad os bare ud af. Jeg skal lige huske at tage fødderne af. Nå, vent lige. Det er ikke din celle. Jeg skal længere trække længere hen. Du tager fødderne af, ikke også for barn. Så. Og husk, du skal gå i kanterne, men jeg har usynlige gummistøvler. Men du må stadig ikke træde på planten, eller så... Hvad fanden vil du have, så gør det? Ellers så går det i stykker. Så gå ud i siden, ja, godt det der. Så du går over på planterne. Hvad vil jeg skal gøre, mand? Så her kan I se, okay, vil du bare gå, hvor du lyst. Så kan I se mit brød, som jeg har sparet sammen indtil videre. Og vi forhold til Remo, så har jeg meget mere. Ja, vi har ikke lige vist mit, men det... Han har kun 20 brød eller noget. Men skal vi ikke bare komme derude af og så flække den? Og vent, jeg går lige over og tager
En økse for dig, fordi jeg har ikke noget våben, kun en hak. Jeg skal sådan en økse. Så jeg skal så sådan en ansætte. Så det gør vi lige. Der havde du lige en økse til snusken her. Jeg tager lige noget KFC, mand. Du kan bare tage min KFC fra mig, mand. Jo. Kan du se, jeg kan. Oh my god. Sådan der. Geek. Altså. Jeg skal lige spise det her. Jamen. Jeg spiser lige noget vandmelon i. Så. Men ja, vi har jo allerede fået 6 subscribers, og det er vi rigtig taknemmelige for. Ja, fordi jeg spiser ja. Spiser kage? KFC. Nå, KFC. Hvor fanden blev du af? Jeg tror du laggede for mig, så du er allerede deroppe. Ja, det er du. Jeg flækkede en dims. Jeg tager hakken, for jeg har brug for den. Så jeg har noget, jeg kan dække. Der er en ledergej. Hvor? Det er jeg. Jeg tror, han er op til vagt, på den vi har dræbt ham. Ja, vi har vist ventegn. Okay, så han vil gerne, når jeg døde. Han vil gerne dræbe os, hva'? Jeg er død! Også. Ved du hvad, jeg tager en hak i går, og så taler vi ikke om det her, fordi der er små børn til stedet. Ja, okay. Du ser ikke. Så. Jeg kan ikke finde ham. Kom, vi går ned til Black Market. Er det nye eller det gamle? Det er gamle. Ja, det er gamle. Det gamle, okay. Har du noget KFC på dig? Ja. Hvor meget? 5. Hvorfor har du altid kun 5 på dig? Fordi det er godt. Det er sundt for min naturlige kraft. Ah! Hey! Der var en guy. Hey, ham der var jeg venner med, så en syg ikke, mand. Oh my god. Jeg er død også. Nu tager jeg selv noget KFC på mig. Titlen skal være, at vi dør hele tiden. Jeg tager altid 5 KFC. Okay, jeg tror vi går ned i PvP-minen, lige tjekker om der lige er noget, man lige kan Haps. hygge sig med eller et eller andet. Jeg er en, der gerne vil lige vil danse lidt. Altså med svær sådan. Ej, okay, jeg er en pickaxe guy. Er der en pickaxe guy? Okay. Ja, jeg går altid med pickaxe på mig. Og selvfølgelig er der linket til begge vores kanaler nede i beskrivelsen. Hvis I gerne vil tjekke dem ud. Kun til fordi Joachim han har alt for mange subscribers. Så. Jeg har 110, hvad så? Ikke spil smart, okay? Eller smart, jeg Du startede også i dag. Nå, så der var en nede i PvP-minen, var? Hvor? Han er nede under stenen. Skal jeg gå ned og flække ham? Ja, kom, vi går begge ned. Vi tager ham op. Sådan der. Lali. Jeg døde ikke. Sådan der. Er nogen under stenet? Nej, bliv der. Jeg kommer lige om lidt. Okay. Hold øje med, at han ikke går op, fordi så kommer jeg hoppende i hans fjæs, og så flækker hans ansigt, og så bagefter flækker hans ansigt igen, og så, ja. Hvad hvis jeg ikke holder ham tilbage? Så kommer jeg flyvende med min kappe. Ja, man kan ikke se kappen på mig, men når han skal filme episode 2, så kan I se den. Selvfølgelig. Fordi Remo, han er sådan lidt halsbast. Der kommer en bag mig! Nå, han dræbte mig hurtigt, ham der. Det var da helt vildt. Det var da hurtigere, end jeg lige havde regnet med. Ja. Der kommer også snart en vlog. Svæv. Hvor vi tager til Odense. Svæv. Oh my god, hvorfor går alle efter mig, mand? Det er ikke fair, det er bare fordi jeg skrald PvP. Ja, det er du. Jeg flækkede ham. Flækkede hvem? Begge to? Ham der ledergejen, jeg har kun 1,5 hjert. I går, hvis der kommer nogen, nu ved jeg godt, det her det er en douchebag, der altid gør det, lukker ud. Lukker du lige ud? Nej, jeg kan ikke endnu, jeg er stadig i combat, desværre. Så kan det være sjovt, du er lige at komme ud af combat, så kommer jeg lige slå dig. Jeg er lige kommet ud af combat. Der er ikke nogen, der er på vej ned i PvP-minen. Jo, der er en. En. Jeg dør, nej, jeg døde. Det blev dræbt af den mandige shark. Jeg dræber ham. Jeg har dræbt ham, kraftedeme. Kom op. Wow, man plejer at kalde Joachim for skraldepapir, fordi han er så lort. Men for første gang i dette liv. Jeg døde. Oh my god. For første gang i dette liv, så fik han et mere nederlag. Eller skal vi sige jeg dræbte det med sværd. Ja. Det er en stor triumf for mig. Ja, ordentligt, ja. Jeg tjekker lige, hvornår jeg kan få min Kid med Chemist
Tjekker lige. Jeg flækker ham. Ja, jeg flækkede ham, mand. Jo, nej, shit, jeg blev dræbt. Og hvis I gerne vil have Matt Kimmis, så kan jeg også lige linke, hvordan I kan få Matt Kimmis nede i beskrivelsen. Nej, ved du hvad, det forklarer jeg nemlig lige, fordi jeg er hurtig her.